Mit navn er Martin Bro. Jeg går her på Designskolen Kolding. Jeg er industriel designer med fokus på møbeldesign. Jeg blev kontaktet af Jonas for ikke så lang tid siden, som spurgte, om jeg var interesseret i at støtte op om familier med kræftramte børn. Det var en sag, jeg var meget interesseret i at gå ind i, og jeg har også derfor i dag taget et gavekort med på 6.000 kroner, som dækker et møbel, som du og jeg i samarbejde skal designe. Det kan være et møbel, du kan have stående i din entré, dit køkken, din spisestue, i haven, det er helt op til dig. Vi to skal bare finde frem til et møbel, som du synes er fedt. Her kommer et udsnit af de møbler, jeg har lavet før i tiden, så I kan se, hvad det er for en designstil, jeg lægger for døren.